Hej, så er vi kommet til at visitere vandskuerne ved, eller visitere at reparere nogle vandskuer ved, efter der er blevet hulmursisolør. Når det bliver hulmursisolør, så tager de jo, der er nogen, de bruger bare nogle små huller, og så sprøjter de granulat ind. Men her der er det blevet taget helt sten ud, og så er det sprøjtet granulat ind. Og det ligner ikke helt, så vi skal lige have det repareret, inden der skal males derpå. Til at gøre det, der har jeg valgt et af mine yndlingsprodukter, Weber 280. Rigtig, rigtig godt og stærkt produkt, nemt at bruge, og hæfter rigtig, rigtig godt på næsten alt. Lige lidt vand ned i bunden af spanden. Weber ned. Så lægge blandt med, du kan nå at bruge. Så kan du låne en pisker. Lidt mere vand ind. Grunden til at proppe vand i først, fordi det er nemt, det er nemmest måde at få det blandet op helt ned i bunden. Når vi ser vandskuer i, så skal den blive rimelig tynd. Så er den nemmest at arbejde med. Og skal den om vandskuer, så er det så tynd lag som muligt at smøre på. Når man pudser en hund, så er det cirka 1,2 cm man smører på. Når man vandskuer, så er det så tynd lag som muligt, så at man kan se murstensmønstret inde bagved. Så er det været der. Så giver man lige et par runder ned i vandet, så den også bliver rent. Så den er klar til næste gang. Når vi skal i gang, så skal vi bruge vores spanske, og vi skal bruge en stålbræt. Jeg har taget min tandspejl, fordi ikke det her er et almindeligt stålbræt, men et stålbræt med en lige side på. Vi skal bruge en spand med vand i, et filtsbræt. Og rigtig godt sådan en spand her med ruller på, for så kan man køre meget af vandet ud. Og så er det en mørtel selvfølgelig. Så skal vi herover. Så er det bare så tynd lag som muligt. Og så skal det lige sidde lidt, så man kan lige smøre på et par stykker. Den her Weber, det er en hæftemøl, som man også skal vælge at pudse i, hvor man lægger et net i. Hvis der er, man har et hus, der står lidt revner og sådan noget, så giver det en god styrke med et net ind imellem pludse. Hvor man lægger et tynd lag Weber på, lægger sådan en du på, sådan en net, og så gang Weber udenpå igen. Man mister så mønstret af murstenene, men du får en rigtig stærk facade. Det er også den bruger, hvis man isolerer udenpå en væg. Så lægger man også Weberen på der i et net. Men lige her, der er bare blevet vandskud i Weber. Så derfor reparerer vi selvfølgelig også Weberen. Sådan der. Pas på ikke at spild for mig, fordi det hæfter som sagt på faktisk alt. Så hvis I spilder, så skal I i hvert fald huske at få væk den med det samme. Jeg har god erfaring med at bruge det her. Det er faktisk et bræt, der er beregnet til, når man fuger, når man har fuget fliser. Så når man vasker fliserne ren igen. Men det er faktisk rigtig, rigtig godt til både at syre væg af med og vandskur med også. Så ned i vandet. Gør det værste vand af igen. Det er mørk. Jeg er lidt våd nu, men nu kan jeg lige vise jer. Så bare med en let hånd kører man, indtil det har det samme mønster som det andet. Man kan så fornemme, at den bliver lukket på overfladen. Og allerede nu kan man se, at den har, lige ved siden af kameraet, der er der et, der ikke bliver filtet. Og man kan se, at der er stor forskel. Så når det her det engang tørrer op, og det får en gang maling herover, så har man faktisk slet ikke kunne se, at der er blevet lappet. Så
Bare kom i gang med. Nej, næsten ikke tryk. Nej, så arbejder jeg sig selv. Trykker jeg, så laver jeg en hul igen, hvis jeg trykker på det. Så når man har filtret det over første gang, så kan man se, at brættet der laver nogle trækspor her i. Men når det lige har sat sig lidt, man kan se, at det er begyndt at hvidtørre lidt her i kanteren. Så når man kører over igen, så fjerner man alle de aflange spor, der er. Og så ser det rigtig, rigtig fint ud. Og klar til bare at tørre, og så klar til at male. Og stadig bliver rigtig fint. Sidste tip. Husk altid, når I har været i gang med at mure. Især mure, men sådan er nok med de fleste håndværk. Det er, sørg for at få jeres værktøj gjort rent den samme dag. I morgen er det for sent. Helst flere gange i løbet af dagen, især når der er solskin. Det tørrer ind, og det bliver til sten på jeres værktøj i jeres spand. På de ting, I skal bruge, og så er det ikke til at bruge næste gang. Så sørg for at få jeres værktøj gjort rent. Tak for i dag. Sæt i gang! Hej, her har vi så en væg, hvor der er frostbringte skader på. Mest fordi, at enten er der kommet vand ned i vægen heroppefra, der så gør, at stenen er våd, og så når der er frost, så springer de. Eller også er det simpelthen fordi, at det ikke er en facade sten, og så kan de ikke holde til frosten. Og så springer små frostbringninger af. For at reparere den, så bruger vi Weberen igen, Weber 280. Som vi brugte dengang, hvor vi reparerede efter, at der blev en hudmodsisolere. Igen, et tændlag på. Tændlag på skaderen. Et filtret. Med meget lidt vand på. Og så ellers med en let hånd. Filter du derover. Så kan du reparere din frostbringninger. Frostbringerne kan selvfølgelig også være dybe, som de er hernede, hvor de er så dybe, at du ikke kan sætte de på én gang. Men så sætter du Weberen ned, så tyk lag du kan, og så er du bare lige er bag ved facaden, sådan at der er plads til, du kan, når det først er tørt, så kan du lægge et nyt lag på, og så puste det pænt. Du kan også smøre et lag på det hele, sætte nettet på, og så smører et Weber udenpå igen, og så puster det. Så mister du så murstens mønstret inde bagved her. Men det bliver meget stærkere væg, fordi de her reparationer her, det er nogen, vi skal lave hver år. Fordi de sten, der springer her, det er nok lavet i samme sten, som er lige ved siden af. Så de er lige så dårlige til frost, eller har fået lige så meget vand. Så det er bare dem, der springer næste år. Men på den her måde, så kan du reparere din væg, og du kan male den, og så bliver den fin igen i et stykke tid. Når du kommer til steder her ind langs hegnet for eksempel, hvor du ikke rigtig er til at komme til med dit filtbræt, så kan du lige finde en lille pensel, og så lige få det kørt over, så det bliver pænt. En pæn afslutning helt herinde, også selvom du ikke rigtig kan komme til. Du bruger også penslen, hvis du har et indadgående hjørne, hvor du skal vandskue begge sider, eller i en vinduesfals ind mod vinduet, så kan du også lige køre den op langs gummifugen. Så der er heller ingen undskyldning. Sæt i gang. Hej. Hvis man har sådan lidt en slidt kant her, inden man kommer op til døren, og den er helt lige, som den er her, det er ikke så godt, fordi en slidt og en lige kant, der kan vandet ligge sig på her, og så kan det trænge ned i. Så hvis man lige har lidt til over sig sit beton eller sin Weber 280 her, og har en stille og rolig hånd, så kan man bruge sit sidste mørtel her på, eller beton eller Weberen på,
lave en lille skråkant her, sådan at når det tager fra og lige får en lille smule sokkelmaling, så vil vandet ramme ned på, og så regne fra i stedet for at ligge sig ovenpå, så trænge ned i soklen. Men man skal have en rolig hånd med værktøj her, for lige at lave en pæn skarp kant. Men har man lidt tålmodighed og den rolige hånd, så skal jeg nok gå. Og så kan man få vandet væk fra den lige kant der. Så sæt i gang!